Been watching you at night, I think of you. Hej og velkommen til Challenge. I dag vil vi lave nogle forskellige challenges, der står på de her papirer her. Og taberen skal gøre et eller andet, hvad Henrik? Skal gøre et eller andet klamt, ja, som vi lige finder ud af. Okay, og taberen skal spise kanel. Okay, du starter med at trække en. Okay. Hvad skal jeg starte? Fuck dig. Okay, hvad står der? Ja, jeg skal spise rugbrød på et... På under 1 minut. Ja, vi har et stykke rugbrød her. Ja. Er du klar? 3, ja. 2. Han har gjort det. Åben munden. Nej, ja. Han har ikke gjort det. Okay, det er lige med... Nå. Fuck, hvor det vil jeg godt. Ingen point til dig. Nå, nu er det min tur. Gå ind i en container. Derovre. Der er en container derovre. Fuck, det er lækkert herinde. Ja, luk den. Nej, ikke gør det. Jo, vi skal lige lukke den. Det skal være godt. Okay. Vi ses, Bille. Damn, it feels good to be a gangster. Ja, så er det min tur til at trække en, og jeg vælger bare den her. Okay, ja, jeg fik synge en sang med vand i munden. Til alle. Okay. Lille Peter altså. Ja. Henrik the baby. Jeg ved ikke det. Nå, bunden et glas vand på 30 sekunder. Mere end det. Vi siger 1 minut. Okay, på 1 minut. Der er fucking en halv liter i. Okay, 1 minut. 1 minut, okay. 1 minut. Nu. Hop 100 gange på en kængurustil. Som rystet Faxe Kondi. Jongler i 30 sekunder. Hurtigere. Ja. Fuck, står der. Lav en varmemølle. Ja, han fik den. Nå, Fuck, det kommer til at blive sjovt, det der. Damn, it feels good to be a gangster. Lav en frontflip på trampolin. Ja! Ej, kom nu. det der, det zoomer jeg ind på. Jeg koldt. Ej, stejl 30 meter på cykel. Jeg tror, jeg vinder.